Pladerande. Pladerande af Nikolaj Sara Victor. Alfred Wegener var en tysk polar- og geologiforsker, som havde stor indflydelse på færdiggørelsen af Milankovics teori om klimacykler og deres afhængighed af variationer. De mente nemlig begge, at alle disse kontinenter havde været et stort kontinent, som de kaldte Pangea. Deres beviser for dette var sandt, var, at de blandt andet havde fundet fossiler af de samme slags dyr på både Afrikas vestkyst og Sydamerikas østkyst. Dyret var en Cynodonautus, der var næsten umuligt at særge det der. Du kan ikke bare stå og grine. Det var næsten umuligt, at dyret havde levet på begge kontinenter, da de havde vidt forskellige faunaer, så derfor udformede Wegener teorien om Pangea. Den bevarende pladerand er, når pladerne bevæger sig langs hinanden og bevarer det samme geologiske miljø, derav navnet. Når de tektoniske plader bevæger sig langs hinanden, kaldes det en transformforkastning. Pladebevægelserne er et resultat af varmeoverskud i jordens indre. Varmeoverskuddet kan ikke kompensere i tilstrækkelig grad ved jævn og ensartet varmeledning. Der igangsættes derfor konvektionsstrømme i kappen, som bringer dybere og varmere kappematerialer op til skorpen, hvilket får de kolossale plader til at bevæge sig. Den bevarende pladegrænse findes blandt andet på Sankt Andreaskysten, på en pladerand, hvor Stillehavspladen og den nordamerikanske plade glider langs hinanden. Området er derfor meget udsat for jordskælv. Den bevæger sig 33-39 mm per år. Som man kan se på billedet, er det en forkastning, som skaber en brudzone i jordskorpen. Det er en rigtig dyb forkastning, så derfor har den delt jorden i to forskellige sektioner. Et andet udsat sted er pladeranden ved den meksikanske golf. Den er på kanten til at være den destruktive pladegrænse, da pladerne bevæger sig skråt ind mod hinanden.